Ja, først så tilføjer jeg det her custom style script. Det bliver installeret der. Starter vi med at gå ind på sådan. Så har vi nogle styles. Der har vi scripts. Der. Sådan. Så har vi fået en menu herovre, hvor vi kan ændre farve og sådan ting. Vi kan bare prøve lige. Og skrift. Vi kan ændre den også. Og vi kan få lidt mere linjeafstand på. Så giver vi skriften lidt større. Sådan. Så har vi menuen herovre. Vi kan prøve at gå ind på den her. Så er der hovedkronologi. Og vejledning løsning. Dem heroppe, der kan man trykke på. Så og man kan gå tilbage her. Der. Hvis der er et eller andet, man gerne har markeret, så trykker man der. Det kan også bare være, man gerne vil have markeret noget af det. Så trykker man der. Og man får lige, man kan se deroppe der. Og man kan markere flere, ikke? Sådan. Og skrive en kommentar her, og se. Kommentar. Og jeg kan rette på den og skrive noget mere. Og sidst men ikke mindst, så kan jeg slette den igen. Og hvis vi har en kommentar, sletter den herude, så fjernes det hele. Vi kan prøve at se mere på der. Så vi også gå imellem de enkelte kommentarer. Derudover så kan vi kopiere kodeblokke. Ja. Jeg går til top og til bund. Her i bunden, der har du ud fra spørgsmål, kan du se svarene. Så det kan også være meget nice. Frem for at skal have noget at se det. Ja. Det var måske det. Jeg kan gå tilbage. Her kan jeg gå, så hvis du har en note, så kan du komme ind på den. Vi vil prøve at lave en note her. Så vil vi se, at nu har vi 2 herude. Vi vil også prøve at tage en ny, gå ind på siden, og den sidst besøgt, det var nedarvning. Kommer ind på den igen.